flotte bil, som det ene hjul er gået lidt i stykker, og den her, det er gået af, men hvis du sætter den her hvor fanden er den til? Der. Og så sætter den her til. Skal du bare høre. Så kan den godt køre alligevel. Og den kan godt køre med et hjul. Så den er rigtig praktisk. Ja. Den her bil, den har vi lavet. Jeg skal bare det kunne være. Det her, det var... Ja. Og Camilla, hun er også med, men Camilla er her ikke lige i dag. Så. Jo, hun er. Nej, hun er syg. Hun er lige der. Hvor er det latterligt. Ej, vent lige, jeg tegner lige en Katrine. Ja. Ja, så Ja, jeg venter. Fordi jeg er sej. Nej, Butilde. Men det ligner, jeg skal ud. Det ligner stadigvæk, jeg skal ud. Det her, det er Camilla. Camilla, hun er med i dag. Til ære for dig, Camilla. Okay, den her bil her, den er livet på batteriet. Og ja, det er ikke særlig pænt, men stå nu på tit. Og ja, det er sådan set det. Så kan I lave lige en video, hvor at vi kan se, når den kører. Og det er faktisk så smart lavet, at man kan køre med et hjul. 3 hjul. Altså et. Nå, ja. Den bliver helt aflagt. Hold nu op på et tit. Ej, prøv lige at gøre det, Katrine. Katrine, op ned. Sådan. Okay. Det er lort. Hej! Bitches ain't shit and they ain't saying nothing. 100 motherfuckers can't tell me nothing. Anyway, hi, how are you? I'm fine. Larry, good to meet you. Det var for sjov. Eller faktisk alvorligt, fordi vi har ikke andre film. Okay, stop. Men det er stop.